sædmuren. Nå, vi skal ud. Okay, jeg har jo lige sagt med dig. Men tjek den her ud. Hvis du ikke har nogen vandpistoler, og du gerne vil have en, men din mor og far ikke gider give dig en, så har jeg en idé. Den har bilnøgle. Ja, jeg låner den bare. Men se og vent. Og så er der ekstremt hul i den. Tjek det ud. Se, der er hul i den. Så lad nu på at finde på. Bare brug en nøgle. Men det skal være sådan en jernslags. Bare brug en eller anden til at lave hul i den. Så ses næste gang.